I har skrevet en masse spørgsmål til Page 4 på vores Instagram-profil. Nu vil jeg gå op og lade bandet besvare jeres spørgsmål, men som en lille udfordring, der skal de trække en tilfældig sang fra en nissehue og synge svaret på jeres spørgsmål. Lad os gå op og se på det. Jule Tulle Bulle skriver og spørger, hvis I var en julesmåkage, hvilken en skulle I så være? Åh, det ved jeg godt. Ja, jeg ved det godt. Pebernød. Ja, jeg har også godt min. Okay. Og hvad for en sang skal vi gøre derovre? Åh, ja, jeg trækker her. Ej, det er vores gode ven, Hassan. Hassan, nu kommer den. Turi. Det er Bassemand. Okay, Turi. Okay, vi gør det. Vi tager et vers hver, og så synger vi, hvilken kage vi vil være. All right. Hvis jeg var en pebernød, så vil jeg være gammel og blød. Hey, for jeg er en småkage. Yeah, yeah. Jeg vil være vaniljekranse, for jeg er sød som en lille bamse. For jeg er en småkage. Hvis jeg var en jødekage, så vil jeg bare ligge og bage. For jeg er en småkage. Jamen, jødekage er jo den bedste småkage. Ja, altså, det er derfor, jeg har taget den. Ja, men hvad fanden skal jeg så synge, Lav? Nu vil jeg tage... Nej, der er simpelthen ikke nogen andre gode kager. Prøv at høre, der er småkager. Nej, nej. Jeg spiser kun jødekager om julen. Nej, jeg spiser ikke andre kager end jødekager. Nej, jeg gider ikke, nej. Se, om vi kan huske den. Ja, det kan vi godt. 1, 2. Jeg har det lidt som Claus Meier. Jeg har bagt noget helt nyt brød. Den smager sgu godt, den dejlige, og skorpen den er dejlig sprød. Sur dej og lidt hvide mel. Mælk, ja, yeah, skal der også til. I den tilsætter lidt sukker og plejer den søde tand. Vi bager lidt julebaning. Julebaning. Ja, præcis. Næste spørgsmål. Hvis jeg en dag skulle hedde noget andet end julemand, så skulle jeg barbere mig skaldet og kalde mig Blackman. Så hvis vi en dag blev til 4 julemænd, så skulle vi hedde Thomas Blackman. Så hvis vi en dag blev til 4 julemænd, så skulle vi hedde Thomas Blackman. Yeah. Skud til Blackman. Jeg har fået et spørgsmål fra Laura og Chris. Andesteg eller flæskesteg? P.S. elsker jeg. Især Stefan. Okay, du beatboxer. Jeg beatboxer. Lige gør det, hvilken sang det er. Alright. Jamen, jeg tror lige, vi vælger her. Skår lidt pleasure. Det er sjovt. Min andesteg, ja, det er jo noget for mig. Men jeg vil helst have flæskesteg, for der er mere. Jeg vil have de sprøde svær. Flæskesteg. Flæskesteg. Flæskesteg med kartofler! Tag mig til julefrokost. Tag mig til lokale slagter. Jeg vil bare have lidt sovs på. Et aller sidste spørgsmål herfra. Har I en yndlingsjulesang? Ja, det er det helt rigtige år, du vælger at spørge om det på. Page 4. Ja, baby, det er koldt udenfor. Laver gave regn over dig uden stop. Giv mig den under bordet, så ved du, jeg har scoret. Baby, det er koldt, det er koldt for os. Lad os sidde sammen som en Lego-klods. Kom, baby, drop din sweater og bare ryk lidt tættere. Na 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 na. Det er koldt udenfor. Yeah. Rigtig, rigtig, rigtig god jul. Og godt nytår. Og hvis I har overskud til det, så, og det ved jeg, I har, så kan I gå ind og abonnere på Ultras YouTube-kanal. Oh, yes. Lige efter I har gjort det, kan I lige gå ind og høre vores single, Koldt Udenfor. Kom, udenfor. Den kom i julestemning. I har givet os julestemning. Vi vil gerne give jer julestemning. Tak for alle de fine spørgsmål, og god jul. Vi ses. Hej.